Altså værket hedder Sabetu, som der har vi oversat til Heroes. Hele ideen med det projekt var, at som det jo er i mange af Julies værker, at vise et andet ansigt af Grønland, end det, som man sædvanligvis ser i udlandet og i Grønland. Men sideløbende med det har det også været vigtigt for kunstneren især at undersøge, hvad det vil sige, at man har helte. Hun har været meget optaget af det, at man for eksempel i amerikansk kultur er utrolig gode til at ligesom, gøre nulevende persontyper til helteskikkelser. Det vil sige, at man har sådan en heltekultur, som er meget samtidig. Og hvorimod i vores kultur er det noget, at vi tilbøjelige til, så ligesom der skal gå nogle år, og først efter et eller andet antal år efter vedkommendes død, så får man den her heltestatus. Så Julie har været optaget af på en eller anden måde at gøre sine samtidige landsmænd, om det så var en gadefejer, eller om det var en tandlægeassistent, gøre dem til helte, og det har hun så gjort i deres egne film. Altså de har været medspillere i forhold, altså hele vejen igennem projektet, de har været med til at finde på, hvad skal den her film handle om. Og Julie har helt konkret taget udgangspunkt i folks dagligdags beskæftigelse. Det vil sige, at de folk, vi ser på plakaterne, er faktisk skraldemænd, og de er faktisk tandlægeassistenter, og de er faktisk bjergbestigere eller brandmænd. Så hun har sådan været helt nede og sige, jamen, der er en god historie i os alle sammen, selvom vi ikke lige umiddelbart har de der gængse kvaliteter, som man forventer, at en helt skal have. Men vi bruger den Hollywood-æstetik som en måde ligesom at rammesætte grønlænderen på en helt anden måde, end man ville have troet. Og der sker jo også det, har vi erfaret, når der kommer gæster i udstillingen. Jeg har flere gange hørt folk sige, jamen, vi troede, vi skulle se en grønlandsk udstilling. Og det er først senere, det går op for dem, at det er grønlændere, der er på plakaten. Og så senere igen går det op for dem, gud, jamen det kan godt være, at de havde forestillet sig, at de skulle se nogle skønne naturskilderier, som man typisk ser, når det handler om grønlandsk kunst og grønlandsk fotografi, så det storledende landskaber osv. Og så pludselig så ser de bare noget her, som det er jo bare filmplakater. For mig er det ikke noget problem at arbejde så tæt sammen med en anden kunstner, uden selv at være kunstnerisk produktiv. Fordi det, som vi gør i vores arbejdsproces, det er jo, at vi har nogle egentlig meget definerede roller over for hinanden. Julies værk bliver til et samarbejde med mig, fordi det er, altså, vi har sagt sådan, både for sjov, men også fordi der er et gran af sandhed i det, at jeg er ligesom Julies ord, og også en del af den maskine, der får Julie til at tænke og bevæge sig i forskellige retninger, fordi at jeg har skrevet om hendes værk. Så man kan sige, selvom jeg ikke er medproducerende rent konkret, så er der noget i vores samarbejde, som gør, at vi supplerer hinanden. Man kan godt tale om en grønlandsk kunstscene, men den grønlandske kunstscene er, hvis man kan sige, den er meget spæd. Vi har lavet et udstillingsprojekt sammen, Julie og jeg, for et års tid, 2 år siden, hvor vi lavede en gruppeudstilling med 12 forskellige kunstnere, og som alle sammen arbejdede i sådan et samtidskunstfelt. Og den udstilling viste vi i Grønland, og det viste sig, at da vi på vores første omvisning for et offentligt publikum skulle fortælle om værkerne, var vi nødt til at starte med at forklare, hvad er en kunstinstallation. Og det siger noget om, hvor vi er henne i det grønlandske kunstliv. Altså, vi har en stor flok af malere og folk, der laver grafik og skærer i ben osv. Og den flok flyder meget ofte sammen med noget, der har med kunsthåndværk at gøre. Og så har vi nogle nyere kunstnere, hvor Julie er den ene, og i mine øjne den absolut vigtigste. Så der er 2-3 andre, som markerer sig, som på en eller anden måde skal udgøre sådan samtidskunstscenen. Og man kan knapt tale om en kunstscene, hvad angår samtidskunsten. Det synes jeg er svært. Jeg synes, at denne her del af udstillingen, som indeholder tøj, altså syet af flag, og så fotografierne, virker som sådan en slags pædagogisk rammesætning for plakaterne. Og når jeg siger pædagogisk, så er det sådan set ikke i negativ forstand, men det er bare tydeliggjort i denne her sektion, hvad det andet handler om. Jeg holder mest af Julies værker, eller af de af Julies værker, som er meget komplekse, som jeg synes plakaterne er. Men jeg synes, at det bidrager rigtig godt til forståelsen af
kompleksiteten, når man har denne her sektion med. Der er ikke nogen ambitioner fra hverken Julies eller min side i retning af, hvad det er for en type historie, folk skal få ud af at se på plakaterne, fordi som du selv bemærker, så er det jo sådan, at man ret hurtigt identificerer, hvad er det for en genre, vi har med at gøre her. Men når det er sagt, så vil jeg sige, at det altså samtlige personer, der har været med i det her projekt, som fiktive skuespillere har reageret overvældende, altså overrasket og sådan, altså nærmest lamslået over, hvor tydeligt de pludselig skriver sig ind i en filmtradition, altså med deres helt banale jobs, for eksempel. Ikke? Mange af de folk, som er på plakaterne, faktisk hovedparten af de folk, der er på plakaterne, kendte Julie i forvejen. Hun havde set dem i bybilledet og havde forestillet sig, at den her pige, hun vidste, hun var politikvinde, og hun ville gerne lave noget en politikvinde, og så hun så skrevet til hende og spurgt, om hun ville, osv. Så det er sådan folk, som hun ligesom har skulle kredse sig ind på, og har skulle samarbejde med sådan fra bunden af. Ikke? Og det har været en overraskelse for alle, ligesom, at resultatet er blevet sådan her. Og jeg skal ikke kunne sige, om der er nogen, der har fået blod på tanden i forhold til at arbejde videre med henholdsvis det at være model eller skuespiller eller hvad ved jeg. Men det har gjort noget med folk at se deres liv blive hævet op på den måde, og billedet gjort sådan. Altså det er mindblowing, jeg tror de fleste ville kunne forestille sig.